Der er ingen reelle hensigter med ham. Med Thomas? Nej, om han så var den eneste dreng på hele kollegiet. Nej vel, penge er jo ikke alt. Penge? Millioner! Forstår du, han har en tante, der er lidt blød herfra og op efter. Men hvis han har noget med damer at gøre, så klapper skuffen i. Skal han arve hende? Jeg nåede den retning. Og du er jo hans yndlingshjertesorg. Men jeg kan stole på dig, ikke? Jo. Og hvis du bliver nysgerrig igen, så har du mig. Ja. Du, Nina, med hensyn til Thomas. Jeg gider altså ikke tale om Thomas. Men det er ikke erotik denne gang, det er sgu alvor. Sådan er det skulle være. Jeg ved godt, hvor de små børn kommer fra. Det er godt, lille skat. Kom, gav igen. Hold så op med de der piger. Sådan en rig arving. Det er snart det eneste, der kan ophidse mig. Hvis ikke I holder jer i skinnet, så er han ikke en rig arving. Se, så kom i gang, piger. Patienterne venter. Fru Frederiksen er stamgæst her. Bare tag hende roligt. Jeg havde hende selv i min tid. I hele min tid. Hvis der er noget, de er i tvivl om, så spørg hende selv. Hun ved det hele. Der skal renses meget mere ud. Ja. Nå, gamle ven, hvordan går det? Er noget, jeg hjælper dig med? Ja, tak. Du tager lige og kig her. Jeg skulle ved at få tandpine igen. Ja. Den er ikke ekskaveret helt ren. Nej, der kan jeg selv høre. Der skal renses meget mere ud inden. Du ved, hvem jeg har fået til at lave mønstrene? Hvad er mønstre? Ja, strømpebukserne. Det jeg fortalte om i aftes. Jeg er i gang. Jørgen Ask, du. Nej. Jo, Charlottenborg-udstilleren. Han laver dekorationerne. Han er hjemme fra Frankrig for tiden. Stort navn, men dyr selvfølgelig. Det lyder ellers godt, hva'? Ja, ikke? Kan du ikke love mig turen til på torsdag? Ej, jeg er helt flad, det ved du godt. Hvad med det legat, du fik? Råvarer. Ved du hvad, du skulle altså få dig en kassekredit. Ja, kan du ikke kautionere? Jeg er ikke en klink, den hopper de sgu ikke på. Kom med i forretningen, Thomas. Også to, du. Kompagnoner. Ja, vi så plalterne sammen. Du kan fandme tro, du kommer til at give kassen. Han har nu ingen penge har. Du har måske andre skjulte aktiver? Ja, Thomas. Det kan blive dyrt for dig. Jamen, hun smilede til mig. Hold dig for kvinder. Ellers er du færdig. Og det bliver vi ikke i dag. Kom det sent ild i den tand. Så ses vi igen i morgen. Ja, fru Frederiksen. Hvad er det for en? Er det tandpine? Ja, jeg tror, det er rødbetændelse. Lad mig se. Er det 4 plus? Ja. Øjeblik, unge mand. Så, sæt den der. Ja, Sæt den. ja tak. Må lige se. Ja. Ja, det ser ikke godt ud. Skal de bare se her. Så lukker vi munden op. Nej, fru Frederiksen. Jamen, det må de ikke. Jeg kan ikke snakke der til bordet. Det må de altså ikke, fru Frederiksen. Det er jo fuldstændig... Frederiksen! Det er jo forbudt. Det må de slet ikke sådan noget. Hold op med det der. Lad mig være. Manden og tandpiner bliver aldrig til noget lige